Ja, jeg skal fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Trine Larsen, og jeg arbejder på Løjtegårdsskolen ude i Tårnby. Jeg underviser i dansk og engelsk i en 7. klasse, som jeg også er klasselærer for. Og så underviser jeg i engelsk i en 9. klasse, og så er jeg på vores PLC, vores pædagogiske læringscenter, hvor jeg mest tager mig af AV og IT. Jeg er meget interesseret i, hvordan man kan få implementeret nogle flere af de små gratis programmer, der ligger ude på nettet i undervisningen, for jeg synes, det er en god ressource. Den ligger der ganske gratis, og den minder meget om det, børnene ellers bruger i deres fritid. Så det er noget, der tiltaler mig rigtig meget. Og måden, jeg arbejder med det på, det er, at jeg laver noget, der hedder onsdagsnørden, hvor jeg inviterer børnene ned i en spisepause, hvor vi så nørder med et program, og de prøver at se, hvad kan det her program. Og de er jo lynhurtige, så de kan hjælpe mig med at finde ud af funktioner i programmet også. I fællesskab kan vi lære det her program at kende. Og jeg kan se, hvad der er faldgrupper i forhold til, når jeg skal gå ind og didaktisere programmet og bruge det i undervisningsøjemed. Så det synes jeg er en rigtig fin måde at komme ind i programmerne på. Og det jeg forventer mig af det her netværk, det er, at jeg får noget sparring, og jeg får nogle nye vinkler på tingene, og jeg kan få nogle idéer til, hvordan får man kollegerne til også at synes, at det her kan give dem noget. Så jeg glæder mig meget.